ny rapport slår fast, at loftet i Køge svømmeland endnu en gang er ved at styrte ned. Det er på trods af, at alle skruer blev skiftet for blot 10 måneder siden. Mandag morgen var beboerne i Ejøje på gaden. De ville gøre opmærksom på, at bilisterne kører alt for stærkt gennem deres by. Der blev samlet over 13.000 kroner ind, da Fitness Extra lørdag kørte maratonspinning til fordel for Børnecancerfonden. I Ejøje har beboerne længe været irriteret over trafikken gennem byen. Nu har talen om at gøre Billesborgvej til omfartsvej gjort dem ekstra bekymrede. Med papbetjente, fantasifulde vejskilte og strategisk placerede legeredskaber forsøgte beboerne i Ejøje mandag morgen at få bilisterne til at køre langsommere igennem deres by. De har nemlig længe været irriteret over de mange biler, der hver dag kører Billesborgvej. Der er lavet nogle trafikmålinger her, hvor der passerer i øjeblikket ca. 9.000 biler her igennem Ejøje i løbet af dagen. Og der er især pres på om morgenen og om eftermiddagen. Og det er farligt at gå med barnevogn, det er farligt at gå med hund her, og det er farligt for børnene op for Billesborgskolen, og for Køge Lilleskole, og for Sønderskole. Det er jo, at vi er jo meget bange for vores børn. Vi bliver nødt til at følge vores børn over vejen. Vi har lavet foranstaltninger og havelåger på vores legeområder her. Og vi er simpelthen dødsens bange for, at hvis de havelåger står åbne eller et eller andet, så går der 2 sekunder, så er børnene ude på vejen her. Og der kører simpelthen så mange biler. Trafikproblemerne har stået på længe, men for nylig blev beboerne chokeret over en udmelding fra Stevns borgmester Poul Arne Nielsen. Men det har jo været en udsendelse, der er set på TV Køge, hvor Stevns borgmester udtaler, at man skulle tage op og nu kan jeg ikke huske ordret, men i hvert fald skulle gøre sådan, at Billesborgsvej kunne blive attraktiv og køre en masse biler op igennem ude for Stevns af. Og derfor er vi kommet lidt op på dupperne igen. Og har været det hele tiden, men da vi så den udtalelse, der må vi godt nok sige, at vi var meget rystede. Ideen om omfartsvej over Billesborgvej har været op at vende før, men er altid blevet afvist af Køge Kommune. Skulle den blive gennemført denne gang, mener beboerne, at det ville smadre deres landsbyidyl. Jamen i forvejen, der lever vi livet farligt her. Vi har hverken cykelstier eller fortov eller noget som helst. Og som jeg kan se det, så får vi i hvert fald over 4.000 biler mere igennem. Og vi har altså en små 9.000 biler om dagen i forvejen. Så jeg kan slet ikke forestille mig, at man skulle køre noget op igennem her. Dagens aktion skal også vise politikerne i Køge Byråd, at Ejøje har brug for fartbump og fortov. De lokale er nemlig alt andet end trygge ved Billesborgvej. Cirka 37% af dem, der passerer her, de kører over 50 km i timen. 37%. Og mange af dem, de ligger på 80-90.